Vi stod inde i går. Vi havde 6 år med Michael. Og Michael var, som de fleste af os, som de fleste her, et meget sammensat menneske. Med helt vanvittig humor og dyb fortvivlelse. Så derfor så vil jeg godt lige berette en lille tildragelse for daglig liv, som det former sig, som spiser os, som vi spiser, og som vi lever af. Vi var inviteret til middag hos direktør P, som var forelsket af min kone. Ved bordet, som er smukt dækket, mange levende lys og farvestrålende blomster, der sidder vi over for P og hans kone, som ofte henvender sig til mig med dumme spørgsmål. Jeg svarer hen i vejret, og min søde kone må tit skubbe til mig, når jeg våger mig for langt ud. I det pig skal række en skål videre, vælter han en af kandelabene, og duen begynder at brænde. Hvis hele bordet skal få det af, så er det da godt, vi er nået til kaffen. Det tænker jeg, hvis jeg hjælper med at slå. Det står hurtigt klart, at ilden har overtaget, og huset evakueres. Jeg tror i skyndingen listet et spiritus i lommen og lader flasken gå rundt, da vi står ude i haven og ser på bålet. Huset brænder hurtigt ned til grunden. Og jeg føler, at det er tid til at bryde op. Så vi takker for en hyggelig aften. Og vores værtspar vinker ved havelågen, og vi går.